Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Hundevalp. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Hundevalp. Hundevalp. Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Ur.
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Lektie. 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 Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. Lektie. Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. Ansigt. Ansigt.
ansigt, øje, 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 næse, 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 kridt, kridt, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, ansigt, øje, øje, næse, næse, ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 slik, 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 kylling, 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 æg, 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 fisk, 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 ører, ører, mund, mund, hals, hals,
Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Gå. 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 Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Gå. Se.
Se. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæde. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæde. Sæde. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Blæv.
terninger, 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 koge, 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 koge. Bæ sted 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 vil have vil have vil have vil have tro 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 gør gør hjælp hjælp vær godt vær godt lave lave terninger terninger koge koge bage bage sted sted vil have vil have tro tro købe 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 løb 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 hoppe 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 dance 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 spille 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 fangst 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 syn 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 svømme svømme svømme
Svømme. Skære. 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 Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om.
Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud.
ud. Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. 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 Varm. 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 Sød. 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 Stor. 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 Lille. Lille.
Lille. Lille. Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort.
kort, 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 gammel, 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 gammel. Langsom, langsom, godt, godt, dårlig, dårlig, hårdt, hårdt. Let, let, høj, høj, lav, lav, lang, lang. Kort, kort, gammel, gammel, ung, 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 ung. Færdig, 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 rik, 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 rik. Fau, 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 grøn, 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 grøn. Rød, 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 gul, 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 gul. Sort, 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 blå, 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 blå. Dyr, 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 ung, ung, færdig, færdig. Rik, rik, farve, farve,
grøn, grøn, rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, elefant, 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 ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 elefant, elefant, ged, ged, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, ten, ten, mail, mail, knæ, knæ, knæ,
knæ, tilbage, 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 albue, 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 læge, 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 arme, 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 tandlæge, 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 læger, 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 politimand, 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 brandmand, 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 familie, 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 knæ, knæ, tilbage, tilbage, albue, albue, læge, læge, arme, arme, tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, familie, får, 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 mor, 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 forældre, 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 farfar, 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 bedstemor, bedstemor,
Bedstemor. Bedstemor. Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Lim.
Lim. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød.
Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Fodbold.
Fodbold. Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. Ros.
Ros. Ros. Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne.
låne, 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 sälja, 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 sälja. Fylde, fylde, drikke, drikke, spise, spise, brug for, brug for. Tælle, tælle, betale, betale, lave om, lave om, få, få. Låne, låne, sælge, sælge, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse. Mailing, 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 mailing. Inviter, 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 inviter. Finde, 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 trække, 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 trække. Skubbe, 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 tage, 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 tage. Pause, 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 pause. Kontakt, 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 kontakt. Tur, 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 tur. God fornøjelse, god fornøjelse. Mailing, mailing. Inviter, inviter, finde, finde,
Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Søn.
Søvn. Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Søvn. Søvn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. Sit.
Sit. Sit. Post. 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 Sinne. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld.
Undskyld. Undskyld. Undskyld. Vær. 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 Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet.
Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tyk.
tyk, tynd, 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 svag, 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 stærk, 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 begge, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, baglæns, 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 bag, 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 måske, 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 tyk, tyk, tynd, tynd, svag, svag, stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundt om, rundt om, baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske,